Indstilling af varmekurven. Indstilling af varmekurven er et udtryk for, hvor varmt der bliver i forhold til den udtemperatur, der er. Nye hus skal have det knap så varmt som ældre huse. Hvis vi lige kigger på den lille pil, der hedder rumtemperatur, så drejer vi til højre. Så drejer vi hen til, der står varmekurve heroppe i displayet. Sådan der. Trykker på den sorte firkant. Og lige nu her, der står den til 1. Det første tal herude, det betyder, hvor varmt varmepumpen laver det ved 20 grader. Det midterste betyder, hvor varmt den laver det ved 0 grader. Og den sidste, hvor varmt den laver det ved minus 20 grader. Hvis vi nu prøver at sætte den her ned til 0,35. Sådan der. Trykker på den sorte firkant. Så ændrer alle de her tal sig. Nu forsøger den at lave vandet i gulvvarmen. Eksempelvis til 22 grader ved 20. 29 grader ved 0 grader. Og 33 ved minus 20. Det her tal på 0,35, det vil typisk passe til et nybygget hus, altså et lavenergihus. Alt mellem 0,35 og omkring 0,40. Så steg den lidt fra 22 til 23, fra 29 til 30, og så røg den lige en grad op. Det er sådan en god indtag mellem 0,35 til 0,4 til et lavenergihus, hvor der er gulvvarme. Ældre huse, hvor der måske også er radiator osv., vi har som en tommelfingerregel sige, at der går man op til 0,6 i stedet for, og trykker hernede igen. Indstilling af varmekurve.